Måske kan man kalde følgende foredrag nedstigningen i totalitarismens massepsykose. Meget af det, det er jo uddrag af erfaringer fra 1900-tallet under totalitære regimer. Lytteren skal hele tiden holde en mente og påtænke, at det er jo ikke lavet ud fra refleksioner over nutiden. Jo, det er det også, men det er slående, hvordan at de gamle erfaringer minder utrolig meget om det, der foregår nu og følgende er taget fra Academy of Ideas på YouTube. Nedstigningen i totalitarismens massepsykose, kalder jeg det her. Og Gustav Le Bon, som var pioner i 1800-tallet i at analysere massepsykologi, og i øvrigt stadigvæk en forløber, så meget at den tidligere forbundskansler Helmut Schmidt i Tyskland sagde, at Gustav Le Bon var den mest fremsynede af dem alle. Og det starter citatet med her. Masserne har aldrig tørstet efter sandhed. De vender sig væk fra beviser, der ikke falder i deres smag, og foretrækker at tilbede usandhed, hvis dette kan forføre dem. Dem, der kan forsyne dem med illusioner, er let deres herre. Dem, der forsøger at ødelægge deres illusioner, er altid deres offer. Og i parentes og fjenden kan man tilføje. Citat slut. Ifølge Le Bons teori udøver sociale grupper en hypnotisk virkning på deres medlemmer. Altså en lemming-effekt. De Bonge sagde, at dette sker via psykisk smitte. Beskyttet af menneskemængdens anonymitet opgiver folk deres personlige ansvar og overgiver sig til menneskets smitsomme følelser. Hjernevask siges at reducere undersotternes evne til at tænke kritisk eller uafhængigt og introducere nye uønskede tanker og idéer i deres sind, såvel som at ændre holdninger, værdier og tro. Meget af det følgende er taget fra Just de Malus erfaringer, en hollandsk doktor, som var en tidlig pioner i analysen af hjernevask og massepsykoser. Han skabte begrebet mentesite, hvilket betyder at dræbe sindet. Killing the mind. Følgende er taget fra Just de Malus, Sigge Jung og andre, og kommer på baggrund af historiske studier af mennesker, som levede under totalitarisme inklusiv undertegnet, Kroppens sygdomme kan sprede sig igennem en befolkning og nå epidemiske proportioner, men således kan også sygdomme i sindet, og at disse epidemier er den psykiske massepsykosen den farligste. Under en massepsykose bliver vanvid normen i et samfund, og vrangforestillinger, vilfarende overbevisninger spreder sig som en psykisk smitte. Massepsykose har ført til heksejagt, folkedrab og endda dansemanier. Men i den moderne æra er det totalitarismens masse psykose, som er den største trussel. Totalitarisme, skriver Arthur V. Lewis, er totalt centraliseret statsmagt koblet med udslettelse af individuelle menneskerettigheder. I den totalitære stat er der magten, og der er de tænksliggjorte masser på den anden side, som er offrene i et totalitært samfund. Befolkningen er opdelt i to grupper, herskerne og undersotterne, som herskes over, og begge grupper gennemgår en patologisk transformation, en sygelig forvandling. Herskerne hæves til næsten gudlignende status. De kan ikke begå fejl i undersotternes øjne, en status, som er diametralt modsat vores natur som ufuldkommende væsner, som let korrumperes af magt. Masserne på den anden side forvandles til de afhængige undersotter, for disse patologiske sygelige herskere og påtager sig en psykologisk regression ind i en barnelignende tilstand. Herne Arendt og andre i det 20. århundrede kaldte totalitarisme et forsøg på at ændre den menneskelige natur, at transformere den menneskelige natur. Men denne forsøgte transformation omdanner kun sunde sind til syge sind. For som Just Malou sagde, den hollandske læge, der studerede de mentale virkninger af at have levet under totalitarisme. Citat. Der er faktisk meget, der kan sammenlignes mellem borgernes underlige reaktioner under totalitarisme og deres kultur som helhed, og reaktionen hos syge skizofrene. Den sociale transformation, der udfolder sig under totalitarisme, er bygget på og vedligeholdt af vrangforestillinger. Vildledte mænd og kvinder går tilbage til den barnlige status som børn, som lydige og underdanige undersåtter, og overlader fuld kontrol over deres liv til politikere og byråkrater. Kun en herskende klasse i selvbedrag vil kunne tro, at de besidder viden, visdom og skarphed til fuldstændigt at kontrollere samfundet på en top-down-bottom måde. En pyramidal, umenneskelig kontrol- og kommandovej. Og kun under hypnose og psykotiske vrangforestillinger vil nogen tro, at et samfund sammensat af magtsultne herskere på den ene side og en psykologisk regarderet barnlig befolkning på den anden side, vil føre til noget andet end masse lidelse og social ruin. Men hvad udløser totalitarismens psykose? Totalitarismens masse psykose starter i et samfunds herskende klasse. Det vil altså politikere, byråkrater eller teknokrater, som er meget modtagelige for vrangforestillinger, der forstærker deres magt og ingen vrangforestilling er mere attraktiv for magtsulte mennesker end vildfarelsen, vrangforestillingen, at de kan og skal kontrollere og dominere et samfund. Når en herskende elite bliver besat af en politisk ideologi af denne slags, det vil altså kommunisme, fascisme eller teknokrati, er det næste skridt at inducere en befolkning til at acceptere deres herskerskab ved at inficere masserne med totalitarismens psykose. Denne masse psykose er blevet fremkaldt mange gange gennem historien. Og som Malus historiske studier viser sort på hvidt, er det simpelthen et spørgsmål om at organisere og manipulere de kollektive følelser på den rigtige måde. Den generelle metode, som den herskende elite kan opnå dette på, kaldes mentesite. Etymologisk betyder dette at dræbe sindet. Killing of the mind og som Malou yderligere forklarer, er Menteside en gammel forbrydelse mod det menneskelige sind og ånd. Og jeg er sket mange gange i historien, men det er systematiseret på ny. Det er et organiseret system af psykologisk indgriben og juridiske perversioner, hvor igennem en herskende klasse kan indprinte deres egne opportunistiske tanker i de menneskers sind, som de planlægger at bruge og ødelægge. At forberede en befolkning på Manticide, Killing of the Mind, begynder med, at herskerne så frygt i en befolkning. Når det individ oversvømmes med negative følelser som frygt eller angst, er han eller hun meget modtagelig for en nedstigning i galskabens vrangforestillinger. Trusler, virkelige eller fabrikerede, kan bruges til at så frygt, men en særlig effektiv teknik er at bruge bølger af terror Gennem denne teknik er fabrikeret frygt afløst med perioder af ro og fred. Men hver af disse perioder med ro følges af en endnu mere intens fabrikeret følelse af frygt, et trylleslag af frygt, og således fortsætter processen igen og igen. Og hvis vi går 70 år frem som indskudt kommentar, så ser vi, at det, der bliver foreslået fra elitært hold og globalisterne, Uh, her i uh, den her sammenhæng fra MIT, Massachusetts Institute of Technology, som er angiveligt verdens bedste universitet. En ny proces med masse konditionering er ved at blive sat i gang med hjælp af bølger af panik, og derefter bølger med lettelse og ro. Efter at have studeret adfærdsenskaber og metoder hos narcissistiske sociopater og psykopater i mange år, kan jeg fortælle dig, at denne form for konditionering er meget velkendt. Det der er noget agtigt, hvad de altid gør, bare på verdensplan. De skaber en kriseatmosfære for at holde folk omkring dem ubalanceret og ude på tøjet, og derefter aflaste presset med mellemrum, så de samme mennesker slapper af, og deres vrede bliver neutraliseret for en tid. Derefter starter processen igen. Denne konditionering fanger psykopatens ofre i en konstant tilstand af omskiftelighed og usikkerhed, og øjeblikket af begrænsede såkaldte genåbninger bliver en sutteklud, der forhindrer deres oprør mod ham. Han kan derefter suge af sine ofre som en vampyr, og ofte ser disse ofre psykopaten som deres eneste støtte til hjælp og support. De er blevet overbeviste om, at alle trusler kommer udefra. De er ikke klar over, at kilden til truslerne er personen, der står lige ved siden af dem. Bølgemodellen med konditionering og kontrol begynder at dukke op overalt. alt og den er mest åbenlyst i den tilsigtede såkaldte løsning, der er præsenteret af etablissementets eliter som svar på coronavirusudbruddet. MIT udgav for et par år siden et skrift, skrevet af globalistredaktøren Gideon Lickfield med titlen Vi går ikke tilbage til normalen, som ganske brutalt indrømmer, hvordan eliterne agter at bruge denne krise til deres fordel. Lickfield fastlægger en slags programmeringsplan for befolkningen, baseret på bølger af virusinfektionsudbrud, bølger af stramme sociale restriktioner, efterfuldt af bølger med begrænset økonomisk aktivitet og begrænset ro. Ligfeldt siger, i sidste ende forudsiger jeg imidlertid, at vi vil gendanne evnen til at socialisere trygt ved at udvikle mere sofistikerede måder til at identificere, hvem der er en sygdomsrisiko og hvem der ikke er, og diskriminere lovligt imod dem, der er. Den eneste måde for offentligheden at undslippe fra denne skærsild, ifølge Lichfield, er, at de underkaster sig et biometrisk datanet, altså det vil sige et kontrolnet af ansigtsgenkendelse, overvågning og identifikation. Der bliver ikke nogen tilbagevenden til normalen. Citatslut. Tilbage til Malou fra 1950'erne i Rape of the Mind, der er hans hovedværk, som sagde, at hver ny bølge af teorisering skaber terrorens ønskede virkninger lettere efter et åndehul, vil sige, i vores tilfælde en såkaldt genåbning, fordi folk stadig er forstyrret af deres tidligere oplevelse. Moralen bliver lavere og lavere, og de psykologiske virkninger af en ny propagandakampagne bliver stærkere, fordi offentligheden lige før har fået et kort pusterum, såkaldt genåbning, skriver Malou i... Rape of the Mind. Ja, man kan jo sige, at de her nye propagandakampagner, det er coronavarianter, som man kan blive ved med at teste ind, fordi der er så mange, at man simpelthen kan blive ved med at trække det som en uendeligheds jukebox. Mens frygt poder en befolkning for mental side, Killing of the Mind bruges propaganda til at sprede misinformation og til at fremme forvirring med hensyn til truslernes årsag og krisens karakter og hjælper med at nedbryde massernes sind masserne syge. Embedsmænd og deres lakarier i medierne kan bruge modstridende rapporter, meningslyse oplysninger endda åbenlyse løgne. Jo mere de forvirrer, jo mindre vil en befolkning være i stand til at kunne kapere en krise og mindske deres frygt på en rationel måde. Forvirring med andre ord øger modtageligheden for en nedstigning i totalitarismens brandforestillinger, eller som Malou forklarer, logik kan mødes med logik, mens ulogik ikke kan. Det forvirrer dem, som tænker korrekt og retskaften, kan man tilføje. Den store løgn og gentaget monotont nonsens har mere følelsesmæssig appel på masserne end logik og fornuft. Mens folk stadig søger efter et rimeligt modargument mod den første løgn, kan totalitaristerne angribe dem med en anden ny løgn, skriver Malou igen i 1954. Aldrig før i historien har der eksisteret så effektive midler til at manipulere et samfund ind i psykosen af totalitarisme. Smartphones og sociale medier, fjernsyn og internet, alt sammen i forbindelse med algoritmer, der lynhurtigt censurerer strømmen af uønskede informationer og tillader dem, som har magten til let at overfalde massernes sind. En videre de vanedannende aspekter af disse teknologier betyder, at mange mennesker frivilligt underkaster sig de herskende eliters propaganda med en bemærkelsesværdig hyppighed. Jules Malou siger, for 70 år siden, eller mærke, moderne teknologi lærer mennesket at tage den verden, han ser på, for givet. Han tager sig ikke tid til retreat. Teknologi lokker ham videre og videre, kaster ham ned i teknologiens hjul og bevægelser. Ingen hvile, ingen meditation, ingen refleksion, ingen samtale. Sanserne er konstant overbelastet med stimuli. Mennesket lærer ikke længere at sætte spørgsmålstegn ved sin verden. Skærmen giver ham svar færdiglavet. Rape of the mind, 1954. Men det er et yderligere trin, som de potentielle totalitære herskere kan tage for at øge chancen for en totalitær psykose, og dette er at isolere offrene og bryde de normale sociale interaktioner. Når man er alene og mangler normale interaktioner med venner, familie og kolleger, bliver et individ langt mere modtagelig for vrangforestillinger af adskillige grunde. For det første mister de kontakten med det positive eksempels magt. En person i offentligheden, som kan korrigere ubalancen. For ikke alle mennesker nares af den herskende elites tricks. Og de personer, der ser igennem propaganda, kan hjælpe med at befri andre mennesker fra herskernes mentocidale angreb. Killing of the mind som egentlig er at svække de rationelle kvaliteter i mennesket, fordi mennesker i frygt bliver traumatiseret på en sådan måde, at de ikke længere kan tænke klart. Men hvis isolation håndhæves, vil kraften i disse positive eksempler stærkt svækkes. Vi har heldigvis i dag, kan man sige, i parentes internettet, som hjælper de sandhedssøgende. Og med hensyn til den her såkaldte gammeldags manér så kan jeg vise sig overlegen, nu hvor internettet i fremtiden kan lede krankskabende så kan man jo sige, at øh, man kan bryde trangsen ved gammeldags aktivisme, og der vil jeg også indskyde, at øh, jeg vil fx gerne komplimentere Per Brandgård og nogle andre for at være et stærkt positivt eksempel i offentligheden, som vader byen tynd med skilte og øh, bliver udsat sikkert for inkvisitorisk heksejagt af de mennesker, som er udsat for totalitarismens massepsykose. Men en anden grund til, at isolation øger effektiviteten af mental side, killing of the mind, er, ligesom mange andre arter af mennesket, lettere konditioneret til nye tankemønstre og adfærd, når individet er isoleret. Eller som Merleau forklarer ved at henvise til Ivan Pavlovs arbejde med adfærdsbetingning. Pavlov gjorde en anden vigtig opdagelse. Den konditionerede refleks kunne udvikles nemmest i et stille laboratorium med et minimum af forstyrrende stimuli. En hver træner af dyr kender dette fra egen erfaring. Isolation og tålmodig gentagelse af stimuli er forudsætning for at temme vilde dyr. Totalitaristerne har fulgt dette mønster også. De ved, at de kan konditionere deres politiske offer hurtigst, hvis de holdes i isolation. Citat slut. Rape of the mind. Forvirret og mishandlet af bølger og terror fra side falder befolkningen ned i en håbløs og sårbar tilstand en nedstigning i totalitarismens massepsykose. Den konstante uendelige strøm af propaganda gør, at folk syge, som engang var i stand til at tænke rationelt klart, bliver kastet rundt i et hul om hejhus af kaos og irrationelle kræfter, og med kaos virvlende omkring dem og inden i dem, vil masserne stærkt længes efter en tilbagevenden til en mere ordnet og rolig verden. De totalitære kan nu tage det afgørende skridt de kan tilbyde masserne en udvej og en tilbagevenden til såkaldt orden i en verden, der ser ud til at bevæge sig hurtigt i den modsatte retning. Men dette kommer med en pris. Masserne må opgive deres frihed og afstå kontrol over alle aspekter af livet til den herskende elite. De skal opgive deres kapacitet til at være selvberoende, uafhængige personer, der er ansvarlige for deres eget liv og blive underdanige og lydige undersorter. Med andre ord, masserne skal nedstige i totalitarismens vrangforestillinger af psykose. Just Malou skriver i Rape of the Mind, Totalitarisme er menneskets flugt fra livets frygtsomme realiteter ind i herskernes virtuelle livmor. Individets handlinger er dirigeret fra denne livmoder. Mennesket behøver ikke længere påtage sig ansvaret for sit eget liv. Den prænatale verden hersker, altså før man bliver født. Der er fred og stilhed. En fred og ro, som kommer af fuldstændig underkastelse. Citat slut. Men den totalitære verdensorden er en patologisk syg orden. Ved at håndhæve en streng konformitet og ved at kræve blind lydighed af borgerne, fjerner totalitarismen spontaniteten i verden der producerer mange af livets glæder og den kreativitet, der driver samfundet frem. Den totale kontrol af denne form for herskerskab, uanset under hvad navn man brander det, uanset om det er at styre under forskere og læger, politikere og byråkrater eller en diktator, så afler det stagnation, ødelæggelse og død på en masse skala. Og således er vi efterladt med det måske vigtigste spørgsmål. Hvordan kan totalitarisme forhindres? Og hvis et samfund er blevet induceret ind i de tidlige stadier af denne massepsykose, kan virkningerne vendes om. Mens man aldrig kan være sikker på prognosen for en tilstand af kollektivt vanvid, er der trin, der kan tages til at hjælpe med at skabe en kur, en helbredelse. Denne opgave kræver dog mange forskellige tilgange fra mange forskellige mennesker, for ligesom det mentosidale angreb er flerstrenget, skal kontraangrebet også være det. Ifølge C.G. Jung dem, der ønsker at hjælpe med til at bringe sindssundhed og fornuft tilbage til en sindssyg verden, må det første skridt være dette, at bringe orden ind i vores egne sind og at leve på en måde, der giver inspiration for andre at følge. Jung siger, det er ikke for ingenting, at vores tidsalder skriger efter en forløserens personlighed, for den, der kan frigøre sig selv fra grebet af kollektivets psykose, og i det mindste redde sin egen sjæl, tænder et fyrtårn af håb for andre ved at forkynde, at her er der mindst én mand, der har fået succes med at frigøre sig fra den fatale identitet med gruppesykken. Citat slut af C. jung. Men forudsat, at man lever på en måde, som er fri af psykosens greb, er der yderligere trin, der kan tages. Information, der modvirker propagandaen, skal spredes så langt ud og så bredt som muligt for sandheden er stærkere end fiktion og falskheder, som spredes af kommende totalitaristiske herskere, og således er deres succes delvist betinget af deres evne til at censurere det frie flow af information. En anden taktik er at bruge humor og latterliggørelse for at delegitimere den herskende elite, eller som Lu forklarer, vi skal lære at behandle demagogen og aspirant-diktatorer i vores midte med latterliggørelsesvåbnet. Demagonen selv er næsten ude af stand til humor af enhver art, og hvis vi behandler ham eller hende med humor, vil han begynde at kollapse. Citat slut. Og rape of the mind. En taktik anbefalet af Václav Havel, en politisk dissident under sovjetkommunistisk styre, som senere blev præsident for Tjekkoslovakiet, er oprettelsen af, hvad der kaldes parallelle strukturer. En parallel struktur er en form for organisation, business, institution, teknologi eller kreativt mål, der eksisterer fysisk inden for det totalitære samfund. Alligevel moralsk uden for det. I det kommunistiske Tjekkoslovakiet bemærkede Havel, at disse parallelle strukturer var mere effektive i bekæmpelse af totalitarisme en politisk handling. Desuden, når tilstrækkeligt nok parallelle strukturer oprettes ved en anden kultur eller et parallelt samfund, dannes spontant og fungerer som en enklave af frihed og sundhed inden for den totalitære verden. Eller som Harvel forklarer i sin bog, De Magtesløses Magt, hvad er parallelle strukturer andet end et område, hvor et anderledes liv kan leves, et liv, der er i harmoni med sine egne mål, og som igen strukturerer sig selv i harmoni med disse mål, hvad ellers er de første forsøg på social selvorganisering, en anstrengelse af en bestemt del af samfundet at slippe af med de selvkørende aspekter af totalitarisme, og således at afsnøre sig, at frigøre sig radikalt fra dets engagement i det totalitære system, skriver Havel. Men frem for alt andet, hvad der kræves for at forhindre en fuld nedstigning ind i galskaben af totalitarisme, af handling fra så mange mennesker som muligt. For ligesom den herskende elite ikke sidder og ser passivt til, men i stedet tager bevidste skridt til at øge deres magt, skal en aktiv og koordineret indsats laves for at flytte verden tilbage igen i retningen af frihed. Dette kan være en enorm udfordring i en verden, som er blevet offer for totalitarismens vrangforestillinger, men som Thomas Paine bemærkede under den amerikanske revolution for 250 år siden, Tyranni, ligesom helvede, er ikke let besejret. Dog har vi denne trøst med os, at jo hårdere konflikten, jo mere strålende er triumfen. Citat slut.